Nå, vi er klar. Vi skal have positivt. Vi er klar for helvede. Ja. Hold lige vand. Jeg er ikke klar. Min numse klister. Fuck, hvor tager lang tid at starte. Yo. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. Så i dag, der har jeg et røg med. Hvad så, champ? Hvad så? Ej, jeg får sunget lige øjne. Det er, når jeg går frem, så får jeg sunget lige øjne, og når jeg går tilbage. Så må du bare sidde sådan Jeg sidder bare helt lodret sådan her. Og så har vi den kendte Ole med her. Vi skal lave collab i dag. Hvad skal vi lave? De skal starte med at gå ind og tjekke min YouTube-kanal nede i min Ja, selvfølgelig. Drøjers kanal er nede. Og give lidt kærlighed. I dag, der skal vi simpelthen lave Would You Rather. Det er fordi, at den er simpelthen så kendt på YouTube. Kendt og kendt, ikke? Men den er sjov. Den er klam. Den er klam, men den er sjov at filme også. Den bliver ikke sjov i dag, Kirsten. Jeg sveder allerede helt. Det er også 40 grader herinde. Så okay, jeg starter ikke med tre. Men vi har i hvert fald en skål. Jeg ved ikke, om I kender Would You Rather, men det er, hvor man skal tage to konsekvenser op, og så skal man vælge imellem, hvad man helst vil. Skal vi ikke bare gå i gang? Hvem starter? Drøjers starter. Jeg er gæst. Tør du? Jeg ved ikke, om jeg tør. Nu går vi all in. Det bliver spændende. Og vi er jo tre i dag. Slik en af de andre under armhulen. Eller børste tænder i ketchup. Det er jo lige slemt, skulle jeg til at sige. Børste tænder i ketchup. Eller så skal jeg slikke en af de her søde pigers armhulen. Hvad vælger drøjer mund? Jeg tager mig ketchup. Og de har ikke været i bad i tre dage. Okay. Skal vi tage? Dum. Så kommer der sådan noget sovs ud inden. Jeg synes, det er blevet lækkert. Jeg får lukket ad. Tag lige noget mere på. Sådan der, så begynder jeg lige noget. Og du Ej, hvor er du lækkert, det der. Hvor er du lækkert. Hvor lækkert, ikke? 10 sekunder hver sted. For helvede. Jeg elsker ketchup. Og jeg er fucking nervøs. Du skal lukke øjnene. Okay, stop af altså. Ja. Nej, jamen, jeg kan ikke se en skid alligevel. Jo, jeg ved godt, du har slidt, men jeg har sat prikker på alle de gode. Ej, det var faktisk genialt, det gør jeg næste gang. Hvad kender I hakket tomat? Det synes jeg ikke er dårligt. Eller spring i søen. Jamen, jeg tror, jeg tager hakket tomater, fordi jeg ved ikke til at skulle... Ja, nej. Vi tager hakket tomater. Ej, jeg kan bare mærke, at jeg skulle være først. Vi har en skål, og vi har noget hakket tomat her. Jeg sprøjter altid, når jeg åbner. Hvorfor åbner mig? Det er din trøje, jeg lige ved. Ole er håndvask, og du skal vaske dine hænder. Ej, du hvor det lækkert det her. Jeg føler lidt. Skal også lidt i håret. Nej, ah, tror jeg fucking dræber. Så står også, vi skal slikke på hænderne bag. Ja, slik på. Yeah. Do it for the video. Det er en, der går all in. Ikke, det er et fint Simone. Hvor tager en håndfuld ind i munden? Det dufter godt. Der er flyspark, der er kun kår. Altså jeg vil sige, det var ikke særlig slemt, og det smagte godt. Så high five, venner. De dufter lidt af tomatsovn. Ej, det gør det faktisk. Nu, hvis der er nogen, der mangler god body lotion eller noget, der dufter tomat, så bruger hakket tomater. Hov, det er ikke mig jo. Ej, Ole, du skal ikke snydes. Ej. Ja. Skriv på Facebook, at du holder fest. Og det skal være på i 5 minutter. Det er faktisk meget, meget pinligt. Okay. Spis noget fra skraldespanden. Nej, jeg skal lige se, hvad der er skraldespanden. At den er fyldt op. Hun har fundet en lækker rugbrødsmad. Hvorfor er den blevet smidt ud egentlig? Ja, du ved det ikke. Næh. Det er fandme ulækkert. Kan du se på, det var i skraldespanden? Ole. Det er svin, der er ikke andet, jeg kan spise. Fuck, kig. Jamen, så må vi godt lave en god snotter på den. Tag noget den her. Tror jeg strikke yoghurt. Fra i morges. Hvorfor har du drukket den hele egentlig? Ja, de var på en sovl, der er nede i bunden. Åh, så det var. Det smager set godt. Så det smager fint af. Fuck, jeg har nøjeren på. Tis på din egen hånd. Eller... Det er ikke lidt vand på hovedet. Ja, hvad gør du? Ja, hvad tror du, du får ikke det? Skal vi altså stå på hovedet og drikke vand? Der er en ting, jeg kan ikke stå på hovedet, så vi gør det en anden. Just. Mener du det? Hvad er du gang i? Jeg drikker vand på hovedet. Altså for helvede. Er det ikke ubehageligt? Fuck. Tag hele karkluden ind i munden. Den er meget ulækker. Den er meget ulækker, den karklud, vi har. Hvad skal vi kulde med i morges? Hvad skal vi kulde med den? Ja, den er helt sort. Men, prøv hallo. Vi har ikke sagt, om det skal være en ny eller en gammel. Nej, jeg har smidt den ud, den med på gulvet. Ja. Eller? Fortegnet overskæg. Med en kuglepen. Jeg skal lige se karklunen, hvor ulækker den er. Oh, den ligger i vasken. Der er hundehår på. Jo, hvad du laver? Jeg vasker lige. Jeg vasker den ikke særlig meget. Prøv at der var sgu hundehår på. Hvordan kan der være hundehår på? Åh! Okay, så gør vi det altså. Ja. Helt ind i munden. Er vi klar? Oh, kæft, en stor mund. Hvor har vi brugt den her henne? Ude på gulvet, ude på terrassen. Ej, det har vi ikke ud af. Jo. Hæ? Mener I det? Ja, i morges. Jeg har også taget broren af. Mener I det? Ja. Ej. Har terrassen, den er rigtig ulækkert. Ej, det mener I ikke, vel? Det er gulvet i morges. Ole. Så er det Oles tur. Er du trukket? Okay. Ole ved allerede, hvad hun skal. Spis en skefuld kanel, eller spis et blad. Ej, hvor er den snyd. Det er jo de to nemmeste jo.
Nå, hvad vælger vi? Spise blad. Ja, tag et blad. Ude i haven og finde jeg. Jeg synes, det skal være kaktusblad herovre. Tag vi ikke. Så lige vende musik, så danser vi. Ja, det er super mærkeligt, ikke? Og det skal synges. Der er ikke noget, der hedder flyttet. Er det giftet? Det finder vi først ud i morgen. Det er næsten ligesom at se Josefine spise fredags, ikke det her? Har du set mig spise fredags? Om jeg har. Om du har? Ned i maven her. Ej, jeg kan ikke synge det. Det er bare ned med det. Det er jo klart, jeg kan ikke sluge. Det er lige min mund nu. Ole, jeg plejer tit at spise blade. Nu må du stoppe. Dream blade og sådan noget. Det gør jeg tit, når jeg er ude og går tur og sådan noget. I to i er bindegang. Så spiser jeg sådan lige en blad, altså. Det er da standard. Det gør du det også, tror jeg. Det er fredagslæg. Og det der lige er spanat og sådan noget. Skide godt. Ja. Jeg er så bange. Jeg ved, der er nogle rigtig dårlige nogen. Prank call din ekskæreste. Nej. Hvis der er noget, jeg hader, så er det fisk. Altså ikke alt fisk. Jeg kan godt lide sushi og meget fisk, men sådan noget torskerov. Det er fandme ulækkert. Smager særligt. Det er prank call, men hvis jeg prank caller, så vil jeg gerne indrømme, jeg siger ikke, hvilket navn jeg ringer fra. Altså, jeg bruger Josses telefon, og så siger jeg en eller anden. Nå, så kører vi kutter og kutinder. Hvad ved du, hvad du skal sige? Nej, vi skal lige finde ud af, hvad vi skal sige. Ja. Okay, du kaster til Paradise Hotel. Ja. Hej. Sig, hej. Jeg har tjekket din Instagram ud. Jeg synes, du egner dig virkelig meget til den nye sæson af Paradise Hotel. Ja. Kunne du være interesseret i det? Skal du FaceTime? Nej. Nu ringer min ekskæreste op, og jeg siger, at jeg er caster for TV3's program. Jeg kommer fra TV3 Casting. Jeg hedder... Du skulle tage min stemme. Du hedder Michael. Ja. Michael D. Jeg hedder Michael. Michael. Jeg kunne ikke ændre min stemme der. Det er det værste, jeg har gjort. Jeg har lavet en torsdag nu, faktisk. Jeg hedder Michael Sørensen, og jeg står for at caste for Paradise Hotel 2019. Vil du ikke, jeg siger det? Jeg kan ikke. Kom nu, Drøjer. Ej, jeg kan ikke. Stop nu, Drøjer. Så gør jeg det. Nej. Okay, så jeg ringer til Drøjers ekskæreste, fordi Drøjer han har ikke balls nok til at gøre det. Jo, men vi ved det meget mere sammen. Hvad siger du så, hvis vi skal få en ny? Ej, hvor er det sygt. Den er forbandt så nøjere. Hej, Cecilie, det er Birgitte. Hallo? Det er Birgitte. Det er noget med, at du har misset din tandlægetid her i torsdags. I torsdags jo, klokken 13. Det er ikke... Oh, pisse, hun lagde på! Ej, det er nøje, hvad fanden sker der? Vil du med at pisse mig, faktisk? Ser hun YouTube? Det håber jeg ikke. Vi ringer til noget Julie. Tør du det? Det er sådan en ex-fløjt. Ex-fløjt. Nervøs. Ja, altså det kribler i maven. Okay, et. Ja, hej, du snakker med Peter fra TV3 Casting. Hej. Vi er i gang med at caste til TV3's nye program, der hedder Paradise Hotel 2019. Du havde tilmeldt dig, men dukkede ikke op i onsdags. Kan man det? Ja, man kan. Det er Peter. Hva? Det er Peter. Peter. Ej, Julie, det er mig. Fuck, jeg er dårlig. Fuck, det er dårligt. Du skulle gøre det. Jeg synes, du klarer det godt. Få en high five. Skal vi gå videre til næste? Ja, vi går videre til næste. For helvede. Lav... Det gør jeg fandme ikke. Ja, det er det værste. Nej, det mener jeg faktisk. Det gør jeg ikke. Lav en story på Insta, hvor du sidder på toilet og siger, du skider. Det kan du godt, Jus. Du har ikke så mange følgere på Instagram. Hold nu kæft, mand. Eller... Ah! Slug den andens spyt. Ej, det gør jeg simpelthen. Ja, prøv lige med. Det er ikke spyt, det der jo. Så en også skal spytte dig i morgen, eller skal ud og tage et billede ud på Instagram. Ej, det Instagram. Kan jeg simpelthen ikke. Puh, hvad vil I vælge? Jeg har valgt spyt. Kom nu. Nej, stop nu. Ellers gør jeg det. Jeg har meget. Nu kan vi slutte, og så tage noget nyt. Slut lige og tage noget nyt. 4, 3, 2, luk øjnene. Ah, ja, du fik det i. Okay, så slut, jeg gør det fandme ikke. Ej, Elins hår, det er bare... Elins hår. Så spæt mig i munden for helvede. Luk øjnene. Syng det. Du skulle synge det. Ring til en restaurant. Vi kan ringe til en eller anden tilfældig restaurant. I stedet for at spise den mad, så skal du sige op. Lad den anden sætte dit hår. Det er sådan noget med hårlak. Voks. Jeg har lige købt en helt ny voks. Så ringer vi lige op til en. Jeg ringer op og finder en restaurant. Skal vi skjule det med? Ole, hun vælger prank call i en restaurant. Hej, det er Emilie. Hej. Jeg vil bare lige ringe og sige, jeg har simpelthen fået tilbudt et andet job, så jeg er blevet nødt til at sige op på det her job. Okay, så lige tog til. Det kan jeg ikke. Jeg skal så finde en anden. Så ringer jeg. Hej, det er Emilie. Undskyld, min telefon gik ud lige før. Jeg har fået tilbudt et andet job, så jeg vil lige bare sige op. Jeg hørte ikke, hvad navn sagde det, hva'? Emilie. Emilie, hvad? Emilie Andersen. Jeg tror ikke, vi har nogen ansatte, det er Emilie Andersen. Jeg har ringet. Jamen, jeg har ringet til, hvad hedder det, Skanderborg, ikke? Nej, undskyld. Nej, det er Silkeborg. Ej, undskyld. Det må du virkelig undskylde. Ha' en god dag.
Jeg krøber helt tær med sådan noget. Jeg kan ikke sådan noget. Det kan jeg virkelig ikke. Så er der faktisk ikke flere sædler i den her tomme skål. Yes, det var egentlig alt for den her video. Jeg håber, at I kunne lide den. Hvis I kunne, så giv den et like. Vi laver også en video på Drøjers kanal. Så husk at tjekke den ud. Arty, arty, arty. Yes.